engang et meget hyggeligt sted her. Så der er ikke så meget hygge over det her mere. Skal vi tage yderturen først måske? Vi skal se på haven, eller hvad skal man sige, den gamle. Her, tidernes morgen, der var sådan en kæmpe lejlandes ting. Stort lejland. Sådan et stort, her. Jeg kan ikke engang huske, hvad sådan en der hedder. Nå, der var sådan en kæmpe legetårns lejlands ting, som opdelte, her ved hegnet, opdelte børnehaven og vuggestuen. Så var der sådan en kæmpe, hele det her, det var sådan en kæmpe lejlands klatrestativ, hvor man kunne boldre sig på fritidshjemmet. Så var vuggestuen hernede af. Det var så, det er meget mindre end jeg husker det. Det var vuggestuens del. Så der, man kan sådan lige skimte det her over, hvor der går det opad. Og der er sådan en lille hegn. Det var der, hvor den skilte. Der stod der sådan en kæmpe træ lige heroppe. Kæmpe motherfucking træ. Virkelig stort. Og ellers var det bare fordi, man var så lille, at det føltes stort. Stod heroppe i hjørnet. Kæmpe træ. Og så var der noget rutsjebane og noget gyngeværk her. Og sådan, der ligger nogle af dækkene. Dækkene her fra stadigvæk. Altså, Jesus Christ, hvad er der sket her? Julestue. Længe siden der har været jul der. Kan vi vide, hvad man har igen? Har der været barnevognsskuerne? Der er nogen, der har prøvet at komme ind. Det er bare ikke lykkedes dem. Området. Jeg skulle ind for at kigge. Ja, det ligner jo efterhånden mere et tilholdssted for unge, utilregnelige mennesker. Jeg kan godt lide at lave ballader og have været. Det er det, der desværre rigtig mange gange sker med sådan nogle her steder. Det er virkelig, virkelig super ærgerligt. Charmen, den ryger. Ofte. Altså, der er forskellige typer hærværk med sådan nogle her steder, synes jeg. Der er den type hærværk, ligesom det her, hvor alt bare bliver søndersmadret, sønderknippet. Det er bare ærgerligt. Altså. Og så den slags hærværk, som jeg havde en samtale på sociale medier omkring. Sådan noget som graffiti og andre ting. Sådan nogle forladte urban steder. Det er fucking klamt her, der er nogen, der brugte lukket med noget. Fy for fuck's sake, man. Men jeg havde en jeg snakkede med en på sociale medier om sådan noget med graffiti og så videre på sådan nogle forladte steder. Altså sådan noget, altså graffiti og sådan nogle ting, som det kan godt være med til at give charme, lave noget sådan lidt urban adventure, et eller andet, hvad kalder man sådan noget. Den der fornemmelse, døren skal altid holdes lukket med et lille hjerte. Ja, men det her, det er bare ærgerligt. Hvis man bevarer sådan nogle her steder i deres originale, altså når det bliver forladt i deres originale stod børnebyer herinde i deres originale omgivelser, miljø, hvad kalder man sådan noget, altså det gør det bare så meget federe, det er oplevelsen, det hele. So what? So what? I'm still a rockstar. I got my rock news. Yeah.
Nej, hvor sødt. Lille blomsterregn. Jeg formoder, at det skab der, der ligger der. Jeg formoder, at det skab er stået her. Der er nok nogen, der har haft noget, de gerne vil ud med. Nogle aggressioner. Teater for børn og unge. 2014-2015. Det er ikke engang, fordi det er så gammelt, det her sted. Køkken. Og kasteskyt. En emmette. Ja, det er lidt bedre. Gammelt skrædspil. Håndsprit. Ej, men helt ærligt. Slip dit storhedsvandet læs. Det er alligevel ingen, der gider høre på dine mindre værtskomplekser. Freddy-cyklen har fået stikket ren af. Hvad? Der findes ikke er. Du er ikke. Du gør. For eksempel, jeg er sur. Nej. Jeg gør sur. Eller jeg er glad. Nej, jeg gør glad. At sige er betyder at definere. At definere er potentielt overgreb. Ingen ønsker at blive defineret. Hvem skriver sådan noget nu? Maler med afsted. Juletræ. Efter man lægger der meget lort. Jeg ved, om det har været omkring juletiden, de har lukket ned her, sådan der er stadig sådan noget julepynt og juleværksted og alt muligt. Se, hernede begynder at blive lidt mere hyggeligt, ikke? Bukker det enten, det er det smarteste, du kan gøre. Jeg ved ikke, om stenen har balleret igennem de der vinduer der. Blå stue. Der er den blå stue. Ja. Den var jeg ikke en del af. Og så prøv at se, altså alle sådan her ting. Hvis noget her havde været velfungerende og stadigvæk intakt, så havde det bare været lidt federe, ikke? Altså, så havde man fået nogle mange meget bedre oplevelser. Hvad fuck sker der her? Slap af, altså. Rolig nu. Folk er sgu for nysgerrige. Det er for aggressive nu om dagen. Danmark skal fejle. Hvordan kommer man der igennem? Og det er måske her, den slutter. Come on, dear.